Kan du huske i går? Garth havde været rigtig smart og har givet Rumle Kats solbriller. Fordi på den måde, så kan de jo ikke se hinanden i øjnene. Og så kan de bare være sammen. Karl lærte noget om nisseløfter i går. Et nisseløfte, det er det allerhelligste, en nisse kan give. Og hvis en nisse bryder et nisseløfte, så bliver en nisse 10 cm mindre. Det var noget af det, som Rumle havde fortalt Karl. Og nu er det på vej ind til Rumles hule, hvor at Rumle vil fortælle endnu mere om nisser. Hans hule ligger for øvrigt neden under kulkasserne i en lille lem. Hvordan tror du, der ser ud inde i nissehulen? Det må vi jo prøve at finde ud af. Kapitel 17. Nissehulen. Karl sad nu i nissens hule. Der var et stort, rundt rum. Loftet buede, så det næsten lignede en snekugle. I ved, en af dem, som man kan have i hånden, og når man så ryster den, så sner det. Herinde var der bare ingen sne. Bare dejligt, lunt og varmt. Der var en kamin, hvor der brændte et lille bål indeni. Og oven på kaminen hang nissens våde, hvide og røde, stribede strømper til tørre. Der var en lille seng over i et hjørne, med sengetøj, der var rødt og havde hvide pletter. Der var et lille bitte køkken med et gammelt komfur, en håndvask og et stort træskab. Så var der op ad en anden væg to store lænestole, en rød og en blå, med et lille bitte sofabord imellem. Og midt i værelset var der et stort, slidt egetræsbord med en lille dug henover og fire stole til. Hele gulvet var et stort, hvidt pelstæppe. Og oppe i loftet var der en stor lysekrone med 10 arme og en hel masse røde og hvide stearinlys, der lyste hele hulen op. Hvor er her hyggeligt, sagde Karl og så sig om. Hulen var ret stor for sådan en lille nisse som Rumle. Det var lige så stort som Karls værelse derhjemme, bare rundere. Tak skal du have, sagde Rumle og gik hen til skabet ved siden af komfuret. Han åbnede det, og Karl kunne næsten ikke tro sine egne øjne. For inde i var der et stort, sort hul, som så ud som om, at det aldrig stoppede. Jeg vil gerne bede om en kande te, tak, råbte Rumle højt ind i skabet, så Karl blev helt forskrækket. Ja, det må du undskylde, sagde Rumle til Karl. Det er et gammelt skab, så det hører ikke så godt mere. Derfor bliver jeg nødt til at råbe. Så hørte Karl en stemme inde fra skabet. Hvad? Var der en stemme, der råbte inden for skabet med et stort ekko. Jeg sagde Rumle. Jeg vil gerne bede om en kande te, tak. Skal du have kaffe? Råbte skabet, og Karl kom til at fnise. Hvad? Nej, jeg sagde te, råbte Rumle. Vil du så ikke gerne have det i en tekande? Råbte skabet. Jo, tak, råbte Rumle lidt irriteret. Men så så Rumle over på Karl. Du vil måske hellere have kakao, spurgte han venligt. Ja tak, han kunne bedre lide kakao end te. Hallo, råbte Rumle ind i skabet. Vi skal ikke have te alligevel, vi skal have kakao. Skal I have kaffe, råbte skabet. Nej, råbte Rumle surt. Jeg sagde ikke kaffe, jeg sagde te. Skal I have te, råbte skabet. Nej, undskyld, råbte Rumle forvirret. Jeg mener, vi skal have kakao. Jamen, I vil da lige have te, råbte skabet. Ja, men nu vil vi altså hellere have det andet. Skal I have kaffe, spurgte skabet igen. Nej, råbte Rumle og stampede surt ned i gulvet.
Karl måtte holde sig for munden for ikke at begynde at grine. Så hør dog efter, dit gamle møbel, råbte Rumle. Vi skal have kakao! Kakao, råbte skabet. Nej, nu må du altså bestemme dig. Først vil du have kaffe, så vil du have te, og nu vil du have kakao. Jamen, jeg har slet ikke bedt om kaffe, og jeg vil ikke have te, jeg vil have kakao. Nå, råbte skabet. Hvorfor sagde du ikke bare det? Jamen, det gjorde jeg da også, råbte Rumle surt. Der gik et øjeblik, hvor der ikke skete noget. Så råbte Rumle ind i skabet igen. Bliver det til noget? Skabet var helt stille. Hallo? Råbte Rumle. Du glemte at sige B om, råbte skabet. Rumle slog sig træt for panden og stønnede. B om, råbte han. Det var bedre, råbte skabet. Og så kunne Karl se noget, der var på vej imod den fra skabets dyb. Det kom nærmere og nærmere og fløj lige hen til dem. Og så kunne Karl se det. Det var en bakke med en flot porcelænskande og to kopper. Den fløj stille og roligt ind i hulen og landede på spisebordet. Så lukkede Rumle skabet igen. Åh, det gamle skrummel, sagde Rumle og gik hen for at tage bakken. Jeg kan se, at du har julesmåkager med. Ja, sagde Karl, der stadig holdte skålen mellem sine hænder. Det var dejligt, sagde Rumle og tog bakken. Kom, vi sætter os over i lænestolene. Da de havde siddet lidt og fået dejlig varm kakao og spist et par vaniljekranse, så Karl op på væggene. Der var tre store billeder i hulen. Der hang tre forskellige steder. Det første billede var et stort maleri af nissen Rumle. På billedet sad han ved en lænestol med en pejs bag ved ham. Han var nok alligevel lidt glad for sig selv, tænkte Karl. Det andet billede var et fotografi af en hel masse nisser, der stod sammen som på et skolefotografi. Det mindede Karl om det billede, han havde fået lavet hjemme i sin skole. Men de var kun cirka 12 i klassen. På det billede var der mindst 20 nisser. 20 små, ikke særligt store nisser. Både drenge og piger. Og så var der det sidste billede. Det var et maleri af noget, der godt kunne ligne Nordpolen. Der var en masse vand, en blå himmel, store hvide bjerge og så en sol, som skinnede. Karl kiggede ekstra godt på det. Han kunne ikke tro det. Billedet var levende. Vandet skyllede op på land. Nogle skyer fløj hen over himlen, og solen strålede. Det var virkelig flot. Hvad er det for nogle billeder? Spurgte Karl. Det er magiske billeder, sagde Rumle. Bliv siddende, så skal du se. Karl blev siddende i stolen, imens Rumle først gik hen til det store maleri af sig selv. Det her billede er et huskebillede, sagde han. Hver dag, når jeg skal i seng, så spørger jeg det, om der er noget, jeg har glemt i dag, og så minder det mig om det. Nej, hvor sejt, sagde Karl og spærrede øjnene op. Må jeg godt se? Ja da, sagde Rumle og kiggede på sig selv i billedet. Er der noget, jeg har glemt i dag? Spurgte han. Så pludselig bevægede billedet sig. Rumle inde i billedet satte sig frem i stolen og kiggede på den rigtige Rumle. Du har glemt at hente kul, svarede billedet. Og lige da Rumle i billedet havde sagt det, satte han sig tilbage i stolen og så ud, som han gjorde før, uden at bevæge sig. Karl gjorde store øjne. Nej, sagde Karl. Hvor er det vildt! Ja, for et menneske sikkert, sagde Rumle. Jamen,
Har du så glemt at hente kul? Spurgte Karl. Må jeg være fri? Sagde Rumle lidt fornærmet. Det glemmer jeg aldrig nogensinde. Men klokken er jo heller ikke så mange. Jeg når det nok. Så gik Rumle hen til billedet med alle nisserne på. Du kender godt sådan et billede, ikke? Spurgte Rumle. Altså, det ligner et skolebillede, gættede Karl. Det er også helt rigtigt, svarede Rumle. Kan du gætte, hvem af dem, der er mig? Karl kiggede over for stolen. Halvdelen af nisserne var nissepiger. Men der var ikke nogen af nissedrengene, der havde skæg, så Karl kunne faktisk slet ikke se det. Alle nisserne havde skoleuniformer på og nissehuer, der stak lige op i vejret. Faktisk så nisserne lidt for høje ud til, at nogen af dem kunne være Rumle. Så Karl måtte give op. Så pegede Rumle på en nisse, der stod helt foran, helt nede til venstre. Det der er mig, sagde han. Åh, sagde Karl, jeg kunne slet ikke genkende dig. Nej, sagde Rumle. Det er jo også lidt længe siden. Er det billede også magisk, spurgte Karl. Ja, det er det da, sagde Rumle. Det billede kan to ting. To ting, sagde Karl. Ja, prøv at vinke til nisserne. Vinke til nisserne, tænkte Karl. Hvad vil der så ske? Karl løftede armen og vinkede med hele armen. Så blev alle nisserne i billedet levende, smilte og vinkede tilbage til Karl med den samme armbevægelse, som Karl lavede. Det synes Karl var sjovt. Og da han holdt op med at vinke, holdt nisserne også op og stod helt som før. Karl var vild af begejstring. Hvad er det andet, den kan? Spurgte han. Jo, sagde Rumle. Alle nisserne var jo mine skolekammerater. Og vi nisser, vi har ikke altid. Jo, sagde Rumle. Alle de nisser var jo mine skolekammerater. Og vi nisser har altid meget travlt og meget sjældent tid til at besøge hinanden. Vi sender et brev en gang imellem. Men hvis jeg nu godt kunne tænke mig at høre, hvordan det går med en af dem, så skal jeg bare trykke på dem, og så fortæller de mig en ny ting, der er sket i deres liv. Se her. Og så trykkede Rumle på en nissedreng med sin tommelfinger. Og nissen på billedet blev levende og talte. Herovre på min gård går det rigtig godt. Vores hest har lige fået et nyt føl, og nu går jeg og passer det. Og så stillede nissen sig stille tilbage på billedet igen. Åh, sagde Karl, hvor er det altså flot. Ja, det skal jo rigtig hyggeligt, sagde Rumle. Så kan jeg høre, hvordan det går med mine gamle venner. Se for eksempel på de to der. Rumle pegede på en nissedreng og en nissepige, der stod ved siden af hinanden og holdt hinanden i hånden. De to var nissekærester, da vi gik i nisseskole, sagde Rumle. Så når jeg trykker på den ene, så siger de begge to noget. Prøv at se. Så trykkede Rumle på nissepigen, og både nissedrengen og nissepigen blev levende. Ja, sagde nissedrengen. Vi har lige fået vores syvende nissebarn. Ja, og denne gang blev det endelig en nissepige, sagde hun, og kiggede op på sin nissekæreste. Det er dejligt, der endelig kommer en fornuftig nisse at tale med i huset. Så grinte de to nisser og stillede sig stille på plads på billedet igen. Karl kunne godt tænke sig at høre, hvad alle nisserne havde at sige, men Rumle sagde, at nu skulle de også se på det sidste billede. Og så gik Rumle hen til billedet af Nordpolen. Jeg ved, hvad du tænker, sagde Rumle. Du tror sikkert, at det er Nordpolen, ikke? Karl nikkede. Det er det faktisk ikke. Det der sted findes slet ikke i virkeligheden. Billedet er bare magisk. Se, jeg har ikke noget ur eller nogen vinduer, men det billede der fortæller mig, om det er nat eller dag, og så fortæller det mig også, hvordan vejret er. Ej, hvor flot, sagde Karl. Ja, prøv at se, nu sner det, sagde Rumle og pegede. Og ganske rigtigt, så begyndte det at sne på billedet. Det betyder, at det sner udenfor lige nu, sagde Rumle. Når det så er aften, så kommer månen frem på billedet,
og om sommeren så er der grønne bakker med blomster og græs på. Så på den måde ved jeg, om det er nat eller dag, og om jeg skal tage varmt tøj på. Det er simpelthen helt fantastisk, sagde Karl. Ja, sagde Rumle. Og så kan det faktisk også én ting mere. Hvad det? Sagde Karl og kom til at hviske, som om ingen måtte høre det. Det kan fortælle mig, hvor nogen er, sagde Rumle og smilte. Hvad kan det? Spurgte Karl. Jo, prøv at se, hvem du gerne vil vide, hvor er lige nu. Karl tænkte sig om. Katrine, svarede han. Jeg mener Kat. Hvad? Sagde Rumle undrende. Vil du virkelig vide, hvor den uforskammede tøs er? Spurgte han. Ja, svarede Karl roligt. Nå, ja, så lad os prøve. Og så lagde Rumle en hånd oven på billedet og sagde, vis os, hvor Kat er. Og så forsvandt billedet af sne og bjerge, og et øjeblik var billedet helt sort. Så kom der et billede frem. Men det var ikke Karls søster, der dukkede op. I billedrammen sad naboens sorte kat og slikkede sig i pelsen. Den sad ude i farmor og farfars skov. Karl grinte. Ja, der kan du bare se, hvad der kan ske, sagde Rumle og rystede på hovedet. Og så så de pludselig, at hoveddøren i billedet blev åbnet, og Bølle kom ud og gøede og løb efter katten, som løb sin vej. Det grinte Karl og Rumle lidt af. Det har den rigtig godt af, sagde Rumle. Jeg har stadig ikke glemt, hvordan at den spiste af min grød for et par år siden. Det var da virkelig spændende, hva'? De magiske billeder og skabet, som kunne tale. Det er vist en rigtig magisk hule, vi er inde i. Hvad tror du ellers, der er i hulen? Og hvad? Må det ikke, at det er ved at være på tide, at Rumle han fortæller lidt mere om, hvad det vil sige at være nisse? Det kan vi jo prøve at se, om vi finder ud af i morgen. Følg med i næste afsnit. Vi ses.